Jeg hedder Louise Sehsted. Jeg kommer fra Ølgod, ude på landet. Jeg har gået på Horne Folkeskole, og det var i 7 år, eller indtil 7. klasse, og så skulle jeg til videre til Sankt Jakobis skole i Varde. Jeg har gået på handelsskole i 2 år på HG, som jeg afslutter her til sommer. Bagefter så tager jeg til Tyskland igennem noget, der hedder PIO, som jeg er kommet i kontakt med via skolen. PIO, det står for Praktik i Udlandet, og det er en organisation, som der har kontakt til f.eks. Tyskland og England, hvor at de kan få handelsskoleelever i praktik i udlandet, og så kan de færdiggøre deres uddannelse i udlandet, ligesom hvis det havde været i Danmark. Jeg bliver så færdiguddannet i Tyskland, og så ved salgsassistent, så er jeg dernede i 2 år, og så kan jeg jo så arbejde videre, når jeg kommer hjem til Danmark igen. Jeg skal til Nürnberg, det ligger midt i Bayern, cirka, og det er en møbelforretning, jeg skal ned til. Jeg skal have normal løn dernede, ligesom hvis det havde været her i Danmark. Det er et dansk firma, jeg skal ned til, det hedder Scandesign, og det er rustikmøbler, de arbejder med, og det har for nogle år siden været kun danske møbler, men nu er det så lidt mixet fra alle mulige andre lande af, fordi det ikke er særlig mange, der producerer deres møbler i Danmark. Det er 2 danske ejere, der har virksomheden, og de har når jeg kommer ned, så er der en anden elev fra PIO af, og så kommer jeg derned, og så kommer der en PIO-elev mere derned også.